Tillykke. Jeg er den samme, som jeg hele tiden har været. Vi skal bare lige vende os til det her. Det er meningen, jeg skal tilbage. Vi sender ikke hårdt såret tilbage, Thomas. Jeg har dit ben. Hvad skal man, hvad fanden laver du herinde? Hvad gider du pisse af med dig? Jeg går nu. Men hvorfor fanden er det, du ikke engang gider at prøve? Og ikke som om, du har noget at miste. Jamen, så vis mig de skide øvelser. Rul op med benene, lad ret i vejret. Op, kom så. Hvad er det for en gymnastiklærer eller hvad? Balletdanser. Det er vildt fint, det du gør med Thomas. Så vil du hilse ham. Jeg har lige malet hele min lejlighed. Jeg har maling på begge hænder og på armene. Og du ser det ikke? Du ser mig